med ikke den berømte elevrådsformand, der kommer her. Jeg er så stolt af dig, skat. Hej, Lucia. Oscar. Velkommen, hans kongelige mayonnaise. Jeg beder dem virkelig undskylde deres mayonnaise. Deres næse. Nej, nej. Stormens øje er julens hjerte. Har du taget stormens øje? Jeg har den ikke. Det rammer, du er nødt til at hjælpe os. Også kan uskyldige. Jeg synes bare, jeg så noget. Gråbrødrene. Mørkets og lidelsens tilbud. Det er ikke ret meget tid. Hvis gråbrødrene har krystallen, så vil de gøre alt for at ødelægge det. Oscar og Lucia er stukket af med krystallen. I ved, hvad I skal gøre. Find og få krystallen tilbage. Glædelig jul! Kæft, Ulrik! Jeg har brug for hjælp. Måske min far kan hjælpe. Din far? Farfar? Kom så, hvad venter vi på? Det er de to slotværelse. Altså, hvad er det? Fire dage til jul. Du har bragt jul i fare. Du siger, hvad laver du? Julen handler ikke om den der. Eller gaver. Den handler om at være der for hinanden. Din bedste ven.